YouTube, og velkommen til den her video med, nej undskyld, det var ikke det jeg mente. Hej og velkommen til Jasons værksted. Ej, undskyld. Det er bare min første video her på YouTube, og så synes jeg bare, at jeg skulle byde jer alle sammen velkommen og fortælle jer lidt om, hvad der skal komme til at ske. Så jeg skal nok regne ud, at den her video kan godt risikere at tage 11 minutter. Og hvorfor jeg ikke siger 10, er fordi det er alt for standard at sige 10 minutter, så derfor siger vi bare 11 minutter. Men det jeg vil sige her først, hej og velkommen, og mange tak fordi du gider se den her video. Jeg håber du ser den færdig, fordi så er du rigtig godt menneske. Hvis du ikke gør det, så er det fint nok menneske. Og hvis du slet ikke ser den, så er det bare en idiot. Men nu ved jeg godt, at alle dem der er idioter, de jo ikke ved, at de er idioter. Fordi at hvis de ved det, så er de ikke idioter, fordi at de så ser videoen. Nej, ved du hvad? Stop det. Stop. Ved du hvad? På den her channel, der vil der komme til at være en masse fede videoer. Jeg vil lave noget Jackass, jeg vil lave nogle Ask Me's, jeg vil lave noget... jeg vil lave det sådan, tage lidt pis på, som jeg nok allerede gør. Jeg ved, jeg får et så grine. Ej, ved du hvad? Nej, det jeg vil lave, det er at lave... Jeg vil gerne udfordre os, jeg vil lave en masse Jackass, som jeg lige har sagt. Og ved du hvad, vi starter allerede med en ting. Inden jeg lige fortæller mere. Kan I se, der er nogle bjælker oppe i loftet på mit værelse her? Ja, det er der samme. Jeg slukker lige lyset, så I ikke bliver blændet af det. På venstre. Så tænder vi lige det her lys herovre, og så gør vi sådan noget. Se. Nu bliver det helt mørkt her. Nu bliver jeg næsten bange, mig. Ej, ved du hvad, bare roligt, jeg er her. Okay. Det vil jeg gøre. Det er, at jeg vil... Se, jeg har en seng der. Så vil jeg hoppe op i bjælken og tage fat i den. Det er et rigtig godt Jackass-trick. Så vil jeg synes bare, vi går i gang. Okay, jeg skal lige se på, at den her... Nej, den her. Okay. 1, 2, 3. Jeg kunne ikke gøre det, fordi jeg fik en spænd i hånden i stedet for. Undskyld. Ej, ved du hvad, nu ved jeg godt, I sidder og tænker, er du ikke en pige, Jason? Jo, ved du hvad, det er jeg faktisk. Du gætter fuldstændig rigtigt. Fordi at jo, jeg hedder Camilla Dvinge i hele virkeligheden. Og jeg kan godt bare lide at hedde Jason, fordi det bliver kaldt over i skolen. Jeg synes, det er mega monsterfedt navn. Så ja, det er det. Men fuck, jeg blev helt nu er klokken lige præcis 5, så... Jeps. Nu er der gået 2 minutter i videoen, snart 3 minutter, så nu skal vi til at komme i gang med at snakke lidt. Nej, det jeg vil sige til jer derude, det er grund til at lave en YouTube-channel, er fordi at jeg laver på et tidspunkt en video på Facebook, og så vil jeg ikke irritere dem, som ikke kan se mine videoer. Så derfor tænker jeg kunne gøre mine videoer meget federe og meget mere interessante, og lægge mange flere ind også, ved at lægge dem ind på YouTube. Så til alle jer mine venner, som godt vil se mine videoer, I skal bare gå herhen, som I nok er kommet. Så velkommen til jer, som er gået ind og kigge her i stedet for, fordi I klikkede på det link, jeg lagde ind på Facebook til den anden video. Jeg synes, det er mega fedt. Hvis det nu er sådan, at I har en YouTube-channel derude, hvis I er logget på og alt det hele, altså sådan, at I kan like og alt det der, så synes jeg, det er en rigtig fed idé, hvis I går herop, jeg tror det er heroppe i stedet, der skulle der gerne stå abonner. Abonner, husk det. Sådan A-B-O. Ej, nu kan jeg ikke stærke til det mere. Nej, der står abonner her et eller andet sted. Ikke også? Det står ikke herover, det står herover et sted. Der trykker I simpelthen, hvis I er logget på. Og det ved I nok selv bedst, fordi jeg er ikke sådan en, der hacker, så jeg ved det ikke. Men der trykker I simpelthen, og så har I abonneret. Hvis der skal stå sådan noget, er du sikker på, at du har abonneret? Ja. Og så tænker jeg lidt, Camilla, jeg vil godt lige vide, hvad jeg skal, inden jeg abonnerer. Altså, hvad der sker ved det. Jo, det skal jeg nok fortælle dig. Fuck, 2 sekunder. Nu kommer min lille søster. Hej igen. Nu nåede jeg lige at se det der. Min lille søster er lige kommet herind. Ikke fordi jeg skulle have hende, men det er fordi, altså, nu ved jeg godt, de tænker, må vi ikke godt sige det, lille søster? Jo, det må jeg godt, fordi der er sådan faktisk, jeg tror, der er et par stykker derude, der tænker, at din lille søster er sådan i din alder, eller er hun lille, eller er hun baby, eller er hun nyfødt og det hele. Nej, hun er ikke nyfødt, for så vil hun ikke selv banke på døren. Og nej, hun er ikke, jeg tror nok, hvor stor er du? Du er nok så høj her. Se her, hun er så høj her. Ej, ved du hvad, jeg gider ikke til at måle det, ved I hvad, jeg kan bare se hende her, kommer hun lige an. Poulsen, mand. Kom her. Nu kommer du lige i fjernsynet, okay? Eller på computeren, okay?
Lad nu være med at smile nu. Ja, sådan der. Sådan der. Så må du godt gå ud igen. Jeg gider ikke se mere på dig. Jamen, du er så irriterende. Ja. Nu skal jeg lige lave det. Så skulle jeg lige lidt pause. Jeg kommer sådan der. Nu er jeg tilbage igen. Undskyld, at jeg lige blev forstyrret der. Hun er godt nok stadigvæk herinde, men jeg har sagt til hende, at hun skal holde sin kæft, ellers så kommer hun ud. Og ja, jeg sagde hold kæft. Jeg sagde ikke 10 stille. Det er fordi, at hun kender ikke det der en, så skal bare være så fucking irriterende nogle gange også. Det synes jeg bare. Men nu fik I set noget af min familie. Borgerlig, jeg har meget mere dernede af, men altså, jeg har meget mere nedenunder, men det bliver vi sikkert lige at se nu. Ved I hvad, det jeg vil sige, det her var min første video, og jeg er rigtig glad, fordi du gad at se den. Jeg synes, det er mega fedt, at du gad at se den. Fordi hvis du så den, så du nok gjorde, og hvis du så det hele andet, så er du et rigtig godt menneske, og du gjorde et rigtig godt forhold for mine views, som er lige hernede ved eller sådan noget. Ved du hvad, nu giver jeg lige en til mulighed. Du kan gå herhen, ja. Så kan du trykke like, hvis du godt kunne lide min video. Du kan også trykke dislike, hvis du synes, det var noget lort. Så vil jeg meget gerne have, at du lige skriver noget i kommentaren, hvorfor at det var noget lort, og hvad jeg kan gøre bedre. Nu ved jeg godt, nu sagde jeg noget for Lasse med hand, og du kan godt gå derover igen. Men ja, I så hende i spejlet, ja. Flot! Ved du hvad? Ellers har jeg ikke mere at sige fra en at fucking mange tak, fordi du så med, og jeg synes, det var virkelig fedt, at du gad at se den. Og at, ja, der er sådan set ikke mere at sige herfra, end at tak fordi du med. Nå ja, husk, I må meget gerne trykke like, og I må meget gerne trykke abonner deroppe. Så fordi, at når jeg nu skulle lige til at forklare det, når man abonnerer, det er lige det sidste, når man abonnerer, det der sker, det er, at, det rimede, at når du sådan, hver gang jeg uploader en ny video, så kan du se det ude på forsiden på YouTube. Så kan du se, lige når jeg uploader en ny video, så kan du se den. Så ved du, den er kommet og sådan noget, i stedet for at du skal til at skrive mit navn og det hele, og så enten se, om jeg har uploadet en, og så siger du, nej, jeg har ikke uploadet noget nyt, så går du ud igen. Så kan du bare se, når der er kommet en, så kan du gå ind og klikke på den. Så det er det, der er smart ved at abonnere her, fordi så kan du følge meget bedre med i min channel, og det vil blive meget nemmere for dig også. Men selvfølgelig, du skal kunne gøre det, hvis du gider at se min video. Hvis du ikke gider at se den, så, jamen, så bare lad være. Men Borgerlig, jeg skal nok lade være med at spamme YouTube med videoen. Der bliver nok sådan 1 eller 2 om dagen. Jeg ved godt, det er lidt spamming det her, men det er bare lige de første dage. Jeg synes, det er mega fedt, ikke også? Og det er bare fordi, ikke også? Så, men ja, mange tak for at I så med, og på gense. Nej, tak for at I så med, og på gense.